Okay, jeg vil lige forklare de nye regler i DGL med hensyn til, at der nu er en overtid, og der skal findes en vinder af hver kamp. Så hvis man ikke bliver så, hvis der ikke er nogen submissions i normeret tid, det vil sige for begynder 4 minutter, for øget 5 minutter og for ekspert 6 minutter, så går man ud i en overtid. En overtidsrunde, der kan maks være 3 overtidsrunder. En overtidsrunde kæmper, eller får begge kæmper lov til at angribe. Det vil sige, hvad hedder det, man kæmper uden tid, indtil der egentlig bliver submittet eller forsvaret. Fra enten ryggen med seatbelt, hvor man starter her. Lige så snart der bliver sagt go, så prøver jeg at submit frem. Jeg skal hele tiden sørge for at have en hook inden. Så jeg kan godt få en hook ud, for eksempel fra at bevæge sig over til den her side her. Så fortsætter vi, hvis jeg kan blive ved med at have min hook inden. Hvis Frank er ved at escape, så kan jeg ikke gå til mount. Selvom jeg bliver ved med at være i mount her og har en dominerende position, så er jeg ikke længere på ryggen, og derfor stopper jeg, og Frank har vundet den her, vandt den her omgang af overtiden. Anden position man kan vælge, det er den der angriber, der vælger hvilken position man gerne vil være. Det er spiderweb her fra armbaren, hvor vi starter sådan her. Jeg har fat i hans arm, Frank får lov til at lave sit rear naked choke forsvar, sådan her, og så kører vi herfra. Det samme gælder her, hvis Frank han får hævet sin arm ud, boom, og han er i sikkerhed, selvfølgelig, så hvis jeg gør sådan her, og Frank han kommer op i min triangel, sådan her, og jeg er i gang med at sætte op, inden han kommer ud, så fortsætter det. Men hvis han får sin arm ud her, så nytter ikke noget, at jeg lige pludselig har fat i et eller andet angreb, så er det slut. Okay, så han skal bare ud af den her, og jeg skal selvfølgelig submit ham. Så man kan heller ikke gøre sådan her, hvor jeg er her, jeg tager ham her, og så tager jeg ryggen sådan her, fordi jeg er ikke ved at angribe ham nu, at han er ude af armen. Okay? Så en omgang er, hvor jeg angriber Frank, lad os sige, at jeg submitter Frank. Næste omgang, så angriber Frank mig, og jeg escaper, så vandt jeg. Jeg submitter Frank, Frank så midt om mig, så kører vi ud anden omgang af overtiden. Og det samme gælder her, hvis det står lige efter, enten om vi begge to escaper, eller begge to så midt, så kører vi til tredje omgang. Hvis det ikke bliver afgjort der, så kigger man på, hvem har brugt mindst tid på at angribe og forsvare sig. Den, der har brugt der mindst tid, har vundet. Og vinder så kampen. Okay? Og husk, at for ekspert er der heel hooks. For begynder må man ikke knee reape, det vil sige ligesom i de foregående år, må jeg ikke kunne smitte knæ over her. Man får selvfølgelig at vide, at man ikke må gøre det. I øde må man godt gøre det, men der er ikke nogen, der må lave heel hooks. I ekspert må man godt lave heel hooks. Jeg håber, at jeg giver lidt bedre overblik over, hvordan vi kommer til at køre det her overtid. Overtiden går i gang lige efter nomineret tid af slut. Så man får ikke en pause på 5 minutter eller et eller andet. Man går i gang lige med det samme overtid. Okay, vi ses på søndag.